Annabelles juleønske. Juleaften har altid været en aften skabt til ønsker. Og denne juleaften var ingen undtagelse. Ja, selv for julemanden var den noget helt specielt. For den nat på en lille gård i Tennessee blev der født en kalv. En ganske enestående kalv, hvis ønsker fuldstændig ændrede livet for en lille dreng. Hendes navn var Annabelle. Og tro mig, det var ikke noget tilfælde, at denne lille guldklump kom til verden på en juleaften. Jeg ved det, Smut. Men man må sige, at Emily er en gæv tøs. Og hun er god mod vores Billy. Det er noget, vi kan lide, ikke? Bedstefar var en nøjsom mand, men han havde også et ønske denne jul. Det galt dog ikke ham selv. Kør nu videre, hr. Baker. Vi skal ikke stoppe her. Nej, hans ønske galt hans barnebarn Billy. Billy havde nemlig lidt af et problem. Hvad er der galt, Billy? Skal du ikke synge? Han har vel slugt en stormtjener. Benny og Buster Holder, hvordan kan I være så lede? Bare fordi Billy ikke kan tale, betyder det jo ikke, at han ikke kan høre, vel? Tag lige og forsvind med jer! Ja, sted! I nogle bøller! Bare rolig, Emily. Nu skal jeg. Hvad siger I, drengen, til at tage med ud på en lille juletur? Det knægte skal ingen steder hen. Jamen, god aften, Goss, og glædelig jul. Du ved godt, virker til den slags pjat her. Men kan du ikke huske, da du selv kørte med rundt som dreng? Dengang var du altid i rigtig julehumør. Det var dengang. De ting er slut. Og se så at komme videre. Jeg skal bare have den gamle tøs startet, så vi kørte. Undskyld, vi forstyrrede. Hey, Buster, de glemte vist der skærer. Glædelig jul! Sådan som de opførte sig, skulle man tro, hr. Holder og hans sønner havde julen. Benny og Buster er nogle lede kryb. Jeg håber, at julemanden ikke har andet end dukker tilbage, når han når til deres hus. Ja, han skal jo give dem et eller andet. Endestationen, Emily. Det var sjovt, ikke, Billy? Syng julesang.
Nå, måske ikke så meget sangene, men bare det at køre rundt juleaften. Godnat, Billy. Godnat, hr. Baker. Og har du også en god jul, Billy? Ja, på en eller anden måde vidste Emily altid, hvad Billy prøvede at sige. Hey, stop en halsmut! Jeg må vist heller lige se, hvad der sker inde i laden. Går du med ind og kigger? Det er okay, knægt. Jeg kommer lige om et øjeblik og putter dig. Flyt jer lige, gutter. Jamen, hvad er det dog, vi har her? Det ser ud, som om du har fået en rigtig flot julegave, Star. Sikke da en guldklump. Ja, Scarlett, du er også en guldklump. Jamen dog, jeg har jo glemt et hul, og vi skulle jo nødig have, I to bliver forkølede. Ja, laden kan jeg lappe, kan jeg, men jeg kan desværre ikke lappe Billy. Det er fint nok, Slim. Det er tanken, der tæller. Venner, glædelig jul. Du er ved at blive lidt for stor til det her. Ellers er jeg blevet for gammel. Billy havde skrevet en lille enkel hilsen til julemanden. Og julen på landet var også enkel. Men i byen hos Tante Agnes var julen noget ganske andet. Smæk med Christian og din stue. Falalala. Perfekt. Perfekt. Nej, ja. Næsten perfekt. Stearinlys. Godtet. Glemmer. Der mangler altså noget. Og nu ved jeg, hvad det er. Et barn. Ja. Og det skulle vel ikke være så svært at skaffe. Da deres bror døde, frasagde de dem alle rettigheder til deres nevø. Og vi har endnu ikke kunne finde et smuthul. Det er min advokat, og jeg betaler dem store penge for at finde et smuthul. Desværre ikke helt store nok. Hvis jeg skal holde en jul til uden dig, Billy, så tager jeg affære. Som I ved, kan de samme minder både være gode og dårlige. Den her gamle spilledåse mindede bedstefar om hans datter Sara og gav ham styrken til at opdrage Billy helt alene. Men den mindede ham også om den nat, hvor den lille dreng mistede sin stemme. Doktor, vil han få men af det? Ja, desværre. Han kommer måske aldrig til at tale igen. Men bedstefar havde altid nægtet at tro, at Billy aldrig kom til at tale igen. Han ville simpelthen ikke give op.
Omkring midnat løb gamle Smut over i stalden. Han ville fortælle de andre dyr et hemmeligt sagn om julemanden. Det har I vist aldrig hørt om, vel? Nej, det er også derfor, det er hemmeligt. Sagnet siger, at på denne aften kommer julemanden med en ganske særlig gave til dyrene. Jeg sagde Ifølge sagnet er børnene ikke de eneste, der får gaver af julemanden. lad så snakken begynde. Glædelig jul. Glædelig jul, julemand! Mor, hvem er det? Jeg er julemanden. Men spørgsmålet er, hvem er du? Lad mig se engang. Du må være Annabelle, og du kom lige til tiden, hva'? Nej, hvad er det, du har om munden, Slim? Det er... Du har vist spist min frokost. Jeg kunne ikke lade være. Jeg er altid sulten. Jeg er en gris. Men jeg lover, jeg går på kur lige nu i aften. Smut, gamle dreng. Hvor den kører gården? Du har spurgt den rette om det, hvordan gården kører, fordi jeg ved lige, hvordan den kører, fordi den kører bare... hvad var det spørgsmål, var? Jeg kan simpelthen ikke få det her flyvehalløj til at... Jamen, det er jo fordi, du skal flyve opad. Men bare rolig, Oliver. Du flyver snart rundt højt oppe blandt ørnene. Frøken Scarlet. Smuk som en forårsdag, hva'? Synes du virkelig? Det er vist bare noget, du siger. Jeg er jo ikke nogen vorhoppe længere, ved du. Julemand, jeg har fået jordens dejligste julegave. Ja, det har du sandelig ret i, Star. Men hvor blev hun af? Julemand, hvorfor har de kørt sådan nogle tingster på hovedet? Det er ikke køer, Annabelle. Det er mine fortryllede rensdyr. De flyver for mig. Flyver? At flyve er ligesom at gå en tur på himlen. Det er sådan, jeg kommer så hurtigt rundt i verden. Stå stille sådan, ja. Lige så flot som en julegave. Nå, jeg må afsted. Der er masser af børn, der venter på mig. Får jeg nu en rigtig god snak. Men husk, det er vores hemmelighed. Glædelig jul, julemand! Glædelig jul! Kulde og sne. Det er atter blevet december. Salmer og sang og en masse børn, der venter. Hvis du kan mærke din sang inden i dig, vil den en dag komme ud. Hvis du tør tro på, hvad drømme kan give dig, bliver du et stjerneskud. Hvis du kan åbne dit sind, så er der ingenting, der kan fange og binde dig. Hvis du blot tror på dig selv, er det nemt nok at tro på mig.
min skat. Men jeg vil med dem. Jeg vil også ud og flyve. Ja, min søde. Men det må du nok tale med julemanden om. Jamen, kommer han tilbage? Ja. Næste år. Fint. Så venter jeg lige her. Et år er meget lang tid, unge dame. Måske skulle du hellere vente ind i laden. Det er i hvert fald min mening. Måske siger julemanden ja, hvis jeg spørger ham, om jeg ikke også må flyve. Ikke, mor? Må jeg godt, mor? Ja, hvis du er rigtig sød. Godmorgen, piger! Her er det Hanen Hubert, der fyrer en fanfare og siger hej til alle sine små puttetøser derude. Mor, er der gået et år nu? Nej, skat. Der er knap gået en dag. Øj, mand. Jeg begynder min kur i dag. Jeg begynder min kur i morgen, helt sikkert. Jeg begynder min kur i morgen. Du skal altid flyve opad. Op. Livet på gården var altid fuld af overraskelser. Nogle rare, andre ikke helt så rare. Den, der lagde julen på den her tid af året, må have været dum som en dør. Den skulle ligge i juli, og sneen er væk, og alt er på udsalg. Agnes! Hvor hyggeligt at se dig. Mwah. Mwah. Billig skattemand, giv din tante et stort kys. Nå, søde. Fortæl så din tante alt. Det er sandt. Du kan. Nå, ja. Nå, hvordan går det i skolen? Nå, nej, Pyt, det kan vi tale om senere. Men se lige, hvad tante har med til dig. Åbn dine gaver, søde. Og den her til dig, Charles. Glædelig jul. Det er trøffelkugler fra Paris. Du ved, Frankrig. Hvis sandheden skal frem, var tante Agnes lige så interesseret i Billy, som han var i den tåbelige bunke gaver, hun havde haft med til ham. Men så fik han øje på en anden gave. Hvad har du der? Kig ud af døren. Det var kærlighed ved første slik. Lad mig se. Hendes navn er Annabelle. Tag jeg godt af hende. Hilsen julemanden. Sig mig, har du givet ham en ko i julegave? Nej, det var julemanden. Lærer du drengen at tro på sådan noget bagl? Der er ikke noget galt med en lille smule eventyr, efter det, han har været igennem. Præcis. Den her rejsesfulde grå minder ham konstant om den forfærdelige brand. Det her sted er simpelthen ikke sikkert. Og slet ikke for en dreng, der ikke kan tale. Agnes. Billy løb efter Annabelle lige ind i laden, uden overhovedet at tænke over det. Men da han så, hvor han var, blev han skræmt for vild og sans. Prosit. Hvad? Jamen, jeg sagde jo bare prosit. Der røg den hemmelighed. Mand! Kalve kvarer sig! Nej, nu bliver julemanden gal. Den er slem. Den er rigtig slem. Hvor er Billy? Han er inde i den grusomme lade, er han ikke? Svar mig! De andre kommer. Bare giv dem det sædvanlige. Billy, er du okay? Det her er da ikke et sted for et barn. Kunne du ikke vente med det der, Agnes? Godt. Så lad os gå indenfor, inden jeg dør den her ulækre stank af dit dyr. Nej, det er ikke mig.
en kokage. Stå ikke bare der og glo. Kommer nu, Agnes. Kom lige her, Billy. Nu skal jeg ordne den gamle havheks i gang for alle. Hvor ulækkert. Det hørte jeg godt. Så fik de bare dem bare helt ud. Hey, stop, så lige en halv lykke. Det er sandt, at vi ikke må tale, når mennesker hører på det. Men jeg garanterer for, at det er okay, bare det ikke går videre. Og jeg er sikker på, at Billy i hvert fald ikke siger det til nogen. Ja, det er i hvert fald min mening. Naha, han siger ikke noget. Gør du vel, Billy? Vel? Annabelle, min skat. Ser du, Billy kan ikke tale. Ja, lad mig komme lige til sagen. Jeg er bekymret for Billys velbefinden. Billy befinder sig ganske vel, Agnes. Lige siden min kære bror har været hans minde, og hende, din datter, gik bort, har jeg været så bekymret for lille Billy. Hvad skal der blive det stakkels ulykkelige lille barn? Ulykkelig. Så du ikke, hvor glad han var? Og nu er han ikke bange for laden mere, takket være Annabelle. Og det kreatur. Og den sløjfe. Og det er det mest fjollede, jeg nogensinde har set. Drengen har ikke brug for en krog, han har brug for en læge. Dr. Taylor siger, at han intet kan gøre. Dr. Taylor, den dreng har brug for rigtige læger, ikke en bårende knold, der behandler svin så vel som mennesker. Og du må jo indrømme, at jeg kan give ham det bedste, man kan få for penge. Hør her, Agnes. Du fik en chance, men du vil ikke have ham. Jeg har skiftet mening. Jeg bliver den perfekte. Den perfekte mor. Billy vil få det langt bedre hos mig. I byen. Og svaret er nej. Nej. Nej, du får ikke Billy. Vi får se, Charles. Det sidste ord er ikke sagt i denne sag. Jeg har en glimrende advokat. Hvem har i det hele taget bedt hende om at sige noget som helst? Jeg er i hvert fald ikke mig. Jeg har aldrig kunnet døje hende. Det er i hvert fald min mening. Kan du lide min sløjfe? Jeg har fået den af julemanden. Han har sådan nogle køer med underlige ting på hovedet. Jeg tror nok, han kaldte dem rensdyr. Ved du, de kan flyve? Jeg skal også lære at flyve. Jeg vil spørge julemanden næste gang, jeg ser ham. Det skal nemlig være mit ønske. Hvad laver du, Billy? Prøv at se, hvad jeg har fået i julegave. Wow, hvor har du fået den kant fra? Hvor er den kær? Og nu forstår jeg. Du leger den af en rensdyr, ikke? Ja. Fint. Jeg har kælken. Jeg mener kangen. Vil du være nissen? Måske er det bedre, at jeg er nisse. Så kan du være julemanden. Er det ikke i orden? Emily vidste altid, hvad Billy havde lyst til. Nogle gange skulle man næsten tro, hun vidste det, før han selv gjorde. Og med Emily og hans nye ven Annabelle skulle det her blive en jul, Billy aldrig ville glemme. Hey, vent lige! Vent på mig! Stop! Jeg tror sørme, jeg fløj. Gjorde du? Det mærkes sådan. Ja, det var... det var... Nu er der vist ballade. Slem ballade. Ikke godt var ude. Hey, Benny. Se, hvem vi har der. Hvad er det der? Aner det ikke. Men de har smadret vores hegn. Hey, hvad foregår der her? Far, de trængte ind på vores jord. Nå, så det er de. Ja, og de har smadret vores hegn. Måske skulle vi give dem en lille lærestreg. Ja, måske.
Dejlig lille kalv. Tag din kalv og din køter og ud. Kommer de efter os? Du skal bare lade være med at kigge tilbage. Hvordan må den gamle have råd til at opfodre den lille blødmule? Jamen, måske skulle jeg aflægge Baker et lille besøg og fortælle ham lidt om de skader, hans kalv går og laver. Har du haft en god dag i dag, min pige? Mor. Billy er min allerbedsteste ven. Mor, hvorfor kan Billy ikke tale? Hvad? Jo, min skat. En nat var der en forfærdelig brand her i laden. Det var lige ved at gå galt for os alle sammen. Også Billy. Han har ikke talt siden. Slet ikke? Nej. Så taler jeg for os begge to. Ja, det vil være fint, min skat. Men vores tale der er næsten forbi. Vil det sige, at vi ikke altid kan tale? Nej, min pige. Intet var evigt. Hey, Star. Annabelle siger, hun skal flyve hele verden rundt. Nej! Jeg sagde, at jeg ville prøve. Nå, du har ikke engang, du ved, udstyret, vingerne og sådan noget. Det er forfærdeligt at se sådan en lille pjevs blive skuffet. Sandheden er, at grise er tykke og køer ikke kan flyve. Lad hende drømme. Drømme er så vigtige. Ja, hun vokser fra det start. Jeg drømte også engang. Jeg drømte om at blive berømt, sådan ligesom Lassie eller Lady og Vagabunden. Ja, men måske ikke lige som Lady, mere som Vagabunden. Du kan tro, at jeg skal flyve helt op til Lyt til mig, hør min bøn, min stjerne smuk og klar. Tag min drøm, lad mig se min verden oppefra. Månemand, snart jeg kan røre blidt din kind. Søgely bag sommerfugles sky, suse som en virvelvind. Rundt og rundt og op og ned, en drøm så smuk og rar. Mit hjerte ved, at jeg skal se min verden oppefra. Mit hjerte ved, at jeg skal se min verden oppefra. Det blev morgen, juleaften var forbi, og det var dyrenes tale også. Da Annabelle vågnede, skyndte hun sig hen for at se, om der var vokset gevir ud på hendes hoved i løbet af natten. Men nej, geviret og flyvningen havde bare været en drøm. Og da Annabelle ikke talte, blev Billy også i tvivl, om det hele bare var noget, han havde drømt. Sherif, Gus, er du nogen problemer? Ja, Charlie, det er der vist desværre. Det ser ud til, at Billy og den nye kalv har forvoldt en del skade over hos Holder her. Revet et hegn ned. Det er knæmeked af, Gus. Jeg skal nok betale skaden. Det er ikke noget problem. Den kan du godt pakke sammen. Vi ved begge to, du ikke har en øre. Men Gus, jeg... Så derfor beder jeg ikke om penge. Nej, jeg tager da bare den der lille kalv med mig i stedet for. Hent hende, dreng. Nej, det kan han da ikke. Kan han vel? Jeg er bange for det, Charlie.
Ja, faktisk gør jeg dig en tjeneste, Charlie. Jeg kan ikke se, hvordan du egentlig skulle få råd til foder. Prøv at høre, Charlie. Hvis du kan skaffe penge inden 24 timer, skal jeg sørge for, at du får knægtens kald tilbage. Tak, men jeg ved bare ikke, hvor jeg skulle få dem fra. Kom så afsted! Kom nu, din dumme ko! Jamen, hvad skal du gøre, Smut? Ja, Smut. Det var Saras mest elskede legetøj. Og hvor hun dog elskede den spilledåse. Godmorgen, Charlie. Ja, jeg tænkte, jeg lige ville se, hvordan det gik. Hvad med drengen? Du ved, jeg ville give dig pengene, hvis jeg havde dem, Charlie. Det ved jeg godt. Jeg ved det godt, men jeg tror, jeg har løst problemet. Hvad vil du gøre? Jeg har indset, at man ikke kan klynge sig til gamle minder for evigt. Og Billy har virkelig brug for Annabelle. Du lover mig at skaffe hende tilbage, når jeg kommer med pengene, ikke? Det kan du pande på, Charlie. Det garanterer jeg. Bedstefar gjorde, hvad han skulle. Han solgte spilledåsen og fik Annabelle tilbage. For han vidste, at nogle venner må man bare ikke skille ad. Bakkerne er grønne, og himlen klar og blå. Det er den bedste tid til alt det, vi kan lide at tænke på. At gå en tur og tale lidt og se på Mælkevejen. Suge kraft af solens stråler, nyde sommerens første tegn. Græs bliver grønt og græs forgår, ja, jorden drejer evigt rundt. Du har mig og jeg har dig, og vi vil nyde hver sekund. Det tager lidt tid at finde en, man virkelig holder af. Men åbner du dit hjerte, vil du få en ven en dag. Sjov og sommerleje, fred og harmoni. Alt det som vi drømte om, alt det vi kan lide. Se på solen sænke sig, insekter tænde ild. Månen skinner på os, natten den er blid og mild. Træerne flammer, vinteren banker på. Vinteren banker på. Men en ven vil altid hjælpe dig, når himlen den bliver grå. Græs bliver grønt, og græs forgår, ja, jorden drejer evigt rundt. Du har mig, og jeg har dig, og vi vil nyde hver sekund. Det tager lidt tid at finde en, man virkelig holder af. Men åbner du dit hjerte, vil du få en ven en dag. Men åbner du dit hjerte, vil du få en ven en dag.
Bedstefar havde gjort det rigtige. I det følgende år var Billy, Annabelle og Emily fuldkommen uadskillelige. Hvorfor leger du kun med tøser? Og køer. Hvad, Billy? Hvorfor? Hvorfor lader I mig ikke være i fred? Hvorfor lader du ikke Billy selv spørge os? Nå ja. Han kan jo ikke tale. I er bare misundelige, fordi I ikke har nogen venner. Bland dig udenom, Emily. I så godt et selskab var det ikke nødvendigt med ord. Far, kan du huske den ko, Billy fik til jul? Den er dødsens farlig, far. Den angreb os bare sådan lige. Ja, vi havde slet ikke gjort noget. Vel, Benny? Vi gik bare og passede os selv. Ikke, Benny? Ringer du så til sheriffen, far? Mine drenge lyver ikke. Gus, det var nu ikke helt præcis det, der skete. Buschaufføren holdt og så hele optrinnet. Drenge, gå ind på jeres værelse, og det er nu. Det her taler vi om senere. Men far? Kom så afsted med jer. Hvad er der dog sket med dig, Gus? Du er blevet en svær gammel gnavpot, og det smitter direkte af på det knægte, det er da tydeligt. Har du nogensinde spekuleret på, hvor Charlie fik pengene fra til Annabelle? Det skal jeg sige dig. Den spilledåse, hans datter elskede så højt, solgte han til en antikvitetshandler inde i byen. Trist. Så mange minder i den lille ting. Den er der stadig, Gus. Og du af alle burde vide, hvordan det er at miste en, man elsker. Jeg håber sandelig, det er gode nyheder. Jeg tror, jeg har fundet vores smuthul. Herligt! Endelig gør du noget for din fede hyre. Drengen er din. Du har ham til jul. Er det ikke underligt, at når man venter på noget, man rigtig glæder sig til, er det som om tiden går fuldstændig i stå. Men ønsker er værd at vente på. Ligegyldigt hvor længe det tager, eller hvad der måtte komme i vejen. Hvad har du nu fundet på, Agnes? Jeg er kommet for at hente Billy, og jeg har ikke tid til noget pladder. Det bliver over mit lig. Desværre bliver det ikke nødvendigt. Denne retskendelse giver mig plejemyndigheden over Billy. Hvad? Det passer ikke. Det hele står der, Charles. Dommeren gav mig ret i, at Billy er i alvorlig fare her på gården. Og jeg skal tage mig af ham, indtil den dag, han kan tale. Og det er der ikke store chancer for, vil ske, er der? Det er jo latterligt. Det er en vandtæt sag. Og hvis du så meget som rører ham, tilkalder jeg politiet. Billy, min kære dreng. Kom til tante Agnes. Du vil elske at bo hos mig. Jeg er rig. Løb så ind og hent dine ting, Billy. Agnes, Billy og jeg, vi har kun hinanden ingen andre. Du får en halv time til at gøre ham klar. Vi skal have købt dig noget ordentligt tøj. Meld dig ind i en god skole, og så skal du klippes. Se min bil! Min pragtfulde bil! Det er dig, der står bag det her, ikke Charles? Det kunne ligne dig, dit senile gamle fjols. Men så let slipper du ikke. Skaff mig en kranvogn. Omgående! Det er juleaften, Agnes, og værkstedet har lukket. Jeg må jo se, om jeg kan få nogen til at komme helt herud. I morgen? I morgen? Der er vist desværre ikke andet at gøre. Så får vi to os i det mindste en sidste jul sammen. Kun en del af den, Charles. Vi tager afsted i morgen tidlig. Med eller uden bil.
Smut skulle sandelig ikke gå glip af den her nat. Den Annabelle havde ventet på et helt år. Lad så snakken begynde. Kom nu. Spørg ham. Kom nu. Spørg ham. Men venligt. Annabelle, hvad har du på hjerte? Mor sagde, at hvis jeg havde været rigtig sød, kunne jeg få et ønske opfyldt. Og jeg har været rigtig sød. Nå, okay. Hvad er dit ønske? Okay. Det var et stort ønske. Har du nu tænkt grundigt over det? Hun har ikke tænkt på andet hele året, julemand. Er du nu helt sikker på, at det er det, du vil? Jeg er helt sikker. Det er det, jeg vil, julemand. Godmorgen, venner! Jeg har skaffet en kranvogn. Vi tager afsted lige om lidt. Nu passer du på min bil! Dit drog! Jeg er bange for, at tiden er løbet ud, Billy. Hvad? Den er til dig, Billy. Jeg kan åbne den. Der er slet ikke noget i den. Bedstefar! Jeg talte. Billy, du taler! Du taler! Søren Dansme! Det er jo et mirakel. Bedstefar, hvorfor græder du? Det er bare glædesår, Billy. Det er den bedste julegave, jeg nogensinde har fået. Sig så farvel, og lad os komme afsted. Billy skal jo altså ikke med dig, Agnes. Jo, kære. Vil du selv sige det, Billy? Jeg elsker min bedstefar. Hvad? Kan du tale? Han sagde, han bliver her. Ha! Er det ikke skønt, Agnes? Det er snyd. Kom med, Smut. Lad os løbe ud og overraske Annabelle. Annabelle, jeg kan tale. Annabelle, sig noget. Det er jul. Jeg ved, du kan tale. Hvad er der galt med hende? Er hun syg? Annabelle har det helt fint, Billy. Helt fint. Hun har bare givet sin julestemme til dig. Hun kommer aldrig til at tale igen. Men hvad med din drøm om at flyve? Det skulle jo være dit ønske. Nej, Billy. At høre dig tale, det var Annabelles ønske. Annabelle. Goss, hvad laver du dog her? Nej, min dreng synes dig, at din dreng fortjener en undskyldning. Kom så. Altså, undskyld. Ja, undskyld. Jeg ved, vi ikke har været for venlige her på det sidste, men da jeg hørte, at du havde solgt din datters spilledåse, så blev jeg flov. Jeg tænkte, du måske godt ville have den tilbage. Tusind tak, Goss. Du ved ikke, hvor meget det her betyder for mig. Tag hatten af, dreng. Der er en dame til stede. Godt holder, fru. De skal da vel ikke køre, vel? Faktisk insisterede Charles lige på, at jeg blev og spiste middag. Hvad? Middag? Vil de ikke spise med? Med fornøjelse, fru. Og vil fru Holder også spise med? Der er ikke nogen fru Holder. Ikke? Aha. Sikke pragtfulde drenge. Gucci. Som sædvanligt fik tante Agnes det, hun ville have. Og Buster og Benny fik det, de fortjente. Mange juleaftener var gået, og den gamle gård havde ikke ændret sig meget gennem årene. Emily og Billy var blevet gift, og Annabelle var nu en statlig gammel dame. Kommer du, Billy? Ja, lige om et øjeblik, Emily. Du ved jo, jeg godt kan lide at være hos dyrene juleaften. Nogle gange så opfører du dig altså, som om de dyr kunne tale. Hvem siger, de ikke kan det? Bare du kunne fortælle den det gamle tøs, og bare jeg kunne møde julemanden, så ved du, hvad jeg vil ønske.
Kan du huske, da vi var små? Annabelle? Jeg er lidt bekymret for Annabelle. Så bare videre, Emily. Jeg går lige ud og tjekker efter. Annabelle! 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 Åh, nej. Der er du, Annabelle. Du kan tro, jeg har ledt efter dig. Jeg har aldrig glemt, hvad du gjorde for Billy dengang for mange år siden. Og du forventede aldrig noget til gengæld. Der mangler vist noget her. Annabelle, du er lige så flot som en julegave. Kan du huske din drøm, Annabelle? Jeg kender en, der har et ønske til dig. Jeg kan tale igen. Glædelig jul, Annabelle! Glædelig jul, Billy! Er du klar til at flyve, Annabelle? Mon ikke. Ja, så letter vi! Ja! Se, Billy! Jeg flyver! Glædelig jul, Annabelle. Glædelig jul. Ja, juleaften er en aften skabt til ønsker. En aften skabt for drømmere i alle aldre. Hvis du kan mærke din sang inden i dig, vil den en dag komme ud. Hvis du tør tro på, hvad drømme kan give dig, bliver du et stjerneskud. Hvis du kan åbne dit sind, så er der ingenting, der kan fange og binde dig. Hvis blot du tror på dig selv, er det nemt nok at tro på
Så lille drømmer, langt fra jeg og larm, din stjerne kigger ned. Rolig du ånder, trygt i søvnens arm, flyver så blidt afsted. Flyver så blidt afsted.